Med 10 år i frisørbranchen kan AdMind garantere dig en problemfri IT-løsning, hvor du kender pris og produkt. AdMind her er markedets komplette løsning, hvilket betyder, at alle funktioner fra online booking til automatisk bogføring er indeholdt i vores løsning. Du behøver for eksempel ikke at anskaffe et finanssystem til din bogføring. Det har vi som en del af løsningen. Når dine kunder bestiller tid online via en PC eller en smartphone, sikrer AdMind her, at aftalerne bliver lagt ind i din kalender, så de passer bedst til den enkelte assistents færdigheder. Dette er vigtigt for dine kunder, for dit personale og din kapacitet. Dine kunder får via en sms og mail automatisk en reminder om mødetidspunkt til den planlagte behandling, og ønsker du for eksempel at informere en speciel kunde eller en kundetype om et arrangement, kan du på få sekunder sende en sms eller mail om dette arrangement. Det er vigtigt at være tæt på sine kunder. Når en aftale bliver markeret som gennemført i din kalender, bliver varelinjer med priser automatisk overført til kassen. Ved færdiggørelse af ekspeditionen registreres salgsposterne på din kunde, og lagertræk registreres ved varesalg. Samtidig dannes der data for lønberegning for hver enkelt medarbejder. Som en del af vores mission har vi holdt os for øje, at det er dig, der bestemmer over din IT-løsning, og ikke omvendt. Dette betyder, at det er dig, der sætter overlæggeren. Det er dig, der bestemmer, hvilke informationer, hvornår og på hvilken måde disse skal tilgå dine kunder. Når der er problemer med internettet, har vi sikret, at du har fuld adgang til dine aftaler og behandlingsbeskrivelser, ligesom du kan gennemføre dine kasseekspeditioner, når nettet er nede. Med AdMind her som din medarbejder, kan du koncentrere dig om det, du er bedst til, og lade din IT-løsning klare resten. Vi ser frem til at møde dig på nettet, i telefonen og personligt. Tak for din opmærksomhed.